Hvad er der, Mille? Hvad? Ej, altså, er Lars' skruet i sin forståelse af Milans? Det skal jo. Prøv at tage det ud af munden. Skønt at spise den, Milan. Gjorde han sådan her. Skønt at spise den. Smil. Smil. Hej, Lars. Milan er spændende. Han er en stor dreng, ikke? Ja, hans hoved er faktisk... Okay. Lad os. For bare i øjne. Det er helt livet. Du skal passe på. Altså, jeg har jo også ret meget tid. Åh, her, pas på der. Skal jeg til ham en tid? Ja.